med dig. Hvad tænker du på? Lis inde. Har I en kendelse? Flyt dig, sagde jeg. Han er jo stjernepsykopat. Prøv at vi skal have ind for et eller andet. Han kan jo ikke have et barn. Han ender med at slå dem begge to ihjel. Så længe der ikke er tale om underernæring og barnet eller så sundt og rest, så kan man jo ikke tvangsfjerne. Jeg har taget deres barn. Han er vores nu. Det er perfekt, der brød. Er han død? Har han slået ham ihjel? Det kommer jo sådan som mig. Jeg skal have børn, og jeg er en dårlig mor, men jeg har aldrig gjort noget hørt. Tænk at han kom. Vi skal nok få det her at fungere. Vi skal sikkert gå. Jeg sværger. Jeg har intet gjort. Intet. Min søn er blevet kidnappet, tror jeg. Jeg forstår lige om det. Så fortæller du, hvor han er. Hvad fanden, Jesen? Hvor er han henne? Hvor er han henne? Han er ikke død. Han er ikke død. Hvor er han så henne? Han er ikke død. Jamen, alt er fint. Alt er fint. Alt er fint. Det kan jeg sgu da se på dig, det ikke er. Kan du ikke bare gå nu? Jeg vil have det! Nu dør min om, så tager jeg lige dig. Og nu tager min om, så tager jeg lige med dig med jer! Hvad er du for et menneske, mand?